Hej sammen og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen åbne Food Champions Rewards. Jeg kom guld 2. Dog med ikke så godt hold, men jeg kom simpelthen guld 2 i Food Champions. Og derfor skal vi simpelthen åbne de her pakker. Grunden til at det her det er første gang, at jeg laver en video med mine Food Champions Rewards, det er fordi jeg simpelthen brugt så lang tid på at streame her på det seneste. Jeg har fået partner på Twitch, hvor jeg simpelthen på grund af at jeg har brugt så meget lang tid på at streame. Det er også derfor i min seneste video, hvor jeg faktisk havde aftalt med mig selv og sagt til mig selv, at jeg rigtig gerne ville begynde at lave flere videoer der i efterårsferien. Men så begyndte jeg at streame om mandagen. Og så streamede jeg simpelthen hver dag i resten af ferien. Og jeg kom op på 44 timer i den ferie. Så det var rimelig mange. Så nu hvor vi har fået partner, så vil jeg begynde med nogle flere FIFA-videoer. Fordi jeg har simpelthen spillet sygt meget FIFA. Som I kan se her, vi er simpelthen op på over 300 kampe. 311 kampe er vi simpelthen op på. Har jeg simpelthen allerede spillet, og det er allerede over 200 mere, end jeg gjorde i hele FIFA 16. Så det er rimelig insane. Men vi skal simpelthen se, hvad for nogle pakker vi har fået. Gå ind i vores Food Champions Rewards her. Wow. Ja, guld 2. Det var lidt skidt, men jeg havde heller ikke det bedste hold at spille med, vil jeg sige. Så jeg fik 21 wins på 38 kampe. Fint nok, fint nok. Men. Okay, men virkelig undskyld for mit hår, venner. Jeg går nu ikke normalt med... Det er ikke normalt, jeg går med hårbånd. Jeg skal snart klippes. Så sorry for dem, der synes, mit hår er grimt. Jeg ved det godt. Men jeg tænker simpelthen, vi skal komme i gang med at åbne de her pakker. Den første pakke er simpelthen... det må være en 50-kort pakke. Damn. Ronaldo i en form er simpelthen i pakken den her uge, hvis vi får ham, så er det fuldstændig, sindssygt, hvis vi gør det. Så vi tager 50-kort pakken først, er vi klar? Kom så, venner. Vi gør det. Lad os se, hvad vi får. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker på Pogba, selvfølgelig, altså han er en walkout, jeg havde. Okay. Braithwaite. Vi får en pakke. Legespillerpakke. Okay, vi gemmer bare det hele. Og så ikke ham her, væk med ham. Men venner, nu er det simpelthen... Det her fik jeg at vide på min stream, at det svarer til 55k pakke det her. Så nu er det the real deal. Eller det er fint i hvert fald. Det så kunne selvfølgelig være en 100k pakke. Men nu lad os nu ikke fokusere på det. Kom så. To af de her pakker. Den første bliver nose. Der rammer jeg virkelig skidt. Kom så. Stort flare. Nej, Liverpool spiller. Nej. Lallana. Legend. Sådan, kom nu en pakke tilbage. Bam, kom nu. Ej, den loaded for hurtigt, så det er ikke noget godt. Cavani, 85 rated. Okay, vi tager det her. Jeg tror ikke, Cavani han går for en skid. Ej, det gør han ikke. Han går nok ikke for en skid. Boom, Begovic. Chelsea-spiller. Og Pinto. Nå, det er ikke, jeg ved ikke, hvorfor jeg troede, det var en anden Pinto. Men venner, vi fik simpelthen ikke en skid. Ikke noget, der kunne forsælles for noget, faktisk. Så det var lidt ærgerligt. Det var ret ærgerligt, faktisk. Men. Lige fordi der kun var så lidt packs, så tænker jeg, at vi skal se hvordan, altså hele mit FIFA det er gået indtil videre. I kan se 300 kampe, alt der er sket på stream, så nok mange af jer har set det her i forvejen. Men mange af dem, der ikke er fulgt med på min stream, de kan simpelthen få lov til at se, hvordan det går for mig sådan, i FIFA. Det her det holdet, som jeg faktisk har lavet nu. Jeg ved godt, Özil han får ikke fuld kemi, og jeg skal have Hazard her i lilla. Jeg mangler to, en dyr og så en ikke så dyr. Det går cirka 70k til sammen, de der to. Jeg mangler faktisk ikke så meget for at få Hazard i lilla. Og jeg sagde til mig selv, nu bruger jeg fandme mange coins på. Jeg vil have Hazard i lilla, for Hazard han er vild. Og han er for Chelsea. Om så der kommer en, der er lidt det samme value og en lidt syg spiller, som jeg så ikke kan få, fordi jeg brugte mine coins på Hazard. Så er det også Hazard, jeg har fået. Så er det fint. Men så det her, det er mit hold, jeg vil bruge. Så vil jeg skifte formation in-game. Men jeg kan ikke rigtig forklare så meget om hold, for jeg har kun spillet én kamp med det her hold. Og jeg tabte. Men det er fordi, vi heller ikke, som sagt, vi har ikke fået Hazard endnu. Og Özil han er nemlig, han fik jeg en 2-player-pakke. Så det er også derfor, jeg bare satte på, fordi jeg havde dem forvejen. Så vi skal finde ud af en, jeg skal have der. Og så har sat herude på lilla. Så kan vi lige se min klub. Jeg har kviksolgt rigtig, rigtig mange spillere. Jeg havde ca. 800 spillere i min klub. Vi kan se, jeg har lavet den her squad-billeder, og vi har nogen fra starten af. Nogle lånespillere, væk med dem. Så har jeg Pedro en form, som jeg har købt, jeg vil bruge til mit hold. Moses en form, og Defoe, som jeg skal bruge til den der squad-billeder med Hazard. Så har vi nogle mine spillere her, vi har så lige fået Cavani. Men ellers er der ikke sådan rigtig nogen, der og sådan er noget værd, kan man sige. Det er rent nogen, jeg lige har fået dem her faktisk næsten alle sammen i pakkerne. Bortset fra nogen. Der var lige nogen, jeg gemte. Men så prøv at se her, når vi kommer ned i den anden ende. Væk fra det her, væk fra dem her. Alle de her bronzespillere, jeg ikke har givet kviksel, fordi man ikke kan få en skid af det. Der, vi har simpelthen Son, som jeg har lavet. Son han er faktisk fin. Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke fik lavet Sterling. Jeg var simpelthen for nær i starten til at få lavet Sterling. Men det ærger jeg mig over virkelig meget nu. Det var rigtig dumt. Og så har vi lavet Mark Jensen. Hvis I ikke lavede den, er jeg, fordi Mark Jensen er den vildeste indskiftningsspiller. Kommer du foran to af dine overtime food champs, og du skal bruge en, der bare kan forsvare den hjem. Mark Jensen, han er et beast på midtbanen. Så har vi altså også Hunter, til dem, der ikke har set det. Vi har fået Hunter, og Hunter, han er et ordentligt beast. Han er ordentligt beast, faktisk. Der var på min stream i overtiden, i forlængs spiltid, der skiftede jeg ham ind, der i 90. minut.
eller sådan 192 minutter, fordi det var lige startet. Forlængs spilletid. Og han scorede to mål, simpelthen. Han scorede til 4-3, så udlignede min modstanders 4-4. Og så i 120 minutter scorede han simpelthen til 5-4. Hunterman, the beast. Jeg har simpelthen min Okocha, som simpelthen, jeg har tabt over 100k på. Og så jeg købte ham for 540. Og kan ikke engang få ham solgt til 460 nu. Og så har vi så Tasic, som jeg faktisk har købt for 50. Som så faktisk nu går til cirka 70k. Jeg kan så dog ikke få ham solgt til 70, men han er den mindste på markedet. Men det var basically alt, hvad jeg havde i min klub, og så som sagt, så vil jeg simpelthen komme til at lave flere videoer. Vi snakker, at jeg gerne vil lave 3 om ugen cirka. Og så stream så meget jeg kan, og så kan I selvfølgelig følge mig på Twitch, hvis I ikke allerede gør det. Eller subscribe til mig på YouTube, hvis I nu ikke allerede gør det. Så vil jeg simpelthen få lavet så meget som muligt til jer, fordi jeg elsker simpelthen FIFA. FIFA 17, det er simpelthen så godt lavet i år, det synes jeg, det er bare... Yes. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du så med. Jeg skal nok blive klippet til næste gang. Håber jeg i hvert fald, fordi det er ret træls med det år. Så vil jeg bare sige, som sagt, tak for den her gang, og vi ses ved Okan.